I morges kl. 6.30, der står jeg op, og så tager jeg med en kammerat 10 minutter herfra over i stallene, hopper op på nogle fuldblods araberheste og tager en ridetur, der var Hollywood-værdig, ude i sandbankerne. Præcis. Hvad og, gjorde du imens? Og som jeg kender dig, så ved jeg, nu er Peter afsted en time. Han kommer hjem. Det har sikkert været en vild tur. Det skal vi høre om. Det var en vild tur. Og det skulle jeg høre om. Det er Sharkens hest. Hey, det var superduper. Ben Rashid. Men derfor så tænkte jeg, solen er ved at stå op. Klokken er 7. Peter er taget afsted. Jeg skal jo også gøre... Du skal også have noget. Gøre noget. Du skal have noget med til bordet. Ja, og jeg har taget dronen med. Jeg ved, de er lidt panettende hernede med droneværk, ligesom de er med alt muligt andet. Så jeg vader lige lidt væk fra bebyggelsesområdet her. Tænker, hvis jeg nu går ud, der er noget ørken her. Du er midt ude i ørken. Lad os sige, så langt øjet rækker, bogstaveligt talt, der er bare ørken. Du så jeg står tænker, ude i Sharjah. Jeg vader lige 500 meter, bare stik derudad, ja. Så generer jeg ikke nogen. Nej. Jeg går afsted, det er morgen, solen er ved at stå op, der er dejlig temperatur. Smukt. Så smukt. Jeg har dronen ladet op, 2 batterier, kæft det skal blive godt der. Jeg kan se, da jeg går afsted, at neden for restaurantområdet, der er der ligesom en række stole samlet, og der sidder nogle mennesker meget tidligt der om morgenen, 6:15. Tænker, hvad pokker må de lave, for det var helt tydeligt ikke morgenmadsopsætning. Så går det op for mig, at samme tidspunkt, som der er hesteridning, der er der også falconertræning, man kan komme ned og se. Det har jeg ikke fået med dem på, for jeg tænkte, jeg gider ikke klokken 7 at sidde og stige på nogen andre, der har det sjovt med en fugl. Sorry. Du kunne også få lov at holde den. Ja, nej, det skulle jeg ikke. Men det kan jeg så regne ud. Nå, det er selvfølgelig nu. De sidder og kigger på den falk. Der står også en sjakkemand med distats og falconer-lappen der, så man ikke bliver bidt af den. Og det er så nu, det bliver et problem, og nu begynder det at være, at jeg bliver bidt af den. Jamen, de nipper jo af helvede til. Det er derfor, de har de der... Ja, lapper på menneskerne, der holder falconerne. Nå, jeg går afsted med højt humør, fløjt og vandrestøvler ud i ørken. Så kan jeg godt se, at falken bliver sendt afsted. Og hvis de er, der har været til falketræningsshow, det er typisk, man sender falken afsted, så står man og kyler et stykke kød rundt. Jeg ved ikke, om det er noget kanin eller hvad fanden det er. Svinger det rundt i en snor, falken dykker ned, tager det, spiser det, alle klapper, hurra. Man går op og spiser all inclusive morgenmad. Den her bemeldte falk, den får til gengæld øje på noget andet ude på savannen. Den får øje på en 1,85 høj. Lidt ranglet, men dog skøn af statur. Nordeuropæisk mand. Det er nemlig mig, der kommer gående ude på det fladeste stykke ørken, hvor der ikke er det eneste træ, en eneste busk. Der er kun mig, der bevæger mig. Falken får helt tydeligt øje på mig og tænker, haps, haps. Det er lige noget for mig. Du ved jo godt, falken... Den angriber kun ting, den ved, den kan spise. Ja, og de skal nok komme til alt det her, fordi jeg kan ligesom se, jeg går med dronen i hånden, jeg har ikke tændt den endnu, jeg kan godt se, hold op, det er jo en stor fugl, den der. Den er større end de duer, der sidder oppe på patioen heroppe. Og den begynder at cirkle omkring mig, og den laver det der, hvor den ligesom hver gang den er rundt om, og så kigger den lige ned med sine onde falkeøjne. Og jeg holder sådan lidt, og det er også, for helvede, at den hænder lige pludselig, og man kigger sig over skulderen. Og man har jo hørt om de der kondiløbere ude i skovene i Danmark, der er ved at blive nippet af en dum musvåge. Ja. Og så tager fanden bare ved den falk der. Den ser sit snit til at angribe, og den klapper vingerne ind. Og altså, hold kæft, den flyver hurtigt. Altså, jeg har aldrig set magen. Jeg har aldrig set magen, en fugl flyve så hurtigt. Den ligesom om... Den lader sig bare falde, som om det er en sten. Og den klapper bare vingerne ind. Og så fuld knald ned imod mig. Og når den så nærmer sig, så er det, den lige sætter kløerne frem forrest. Og der går jeg jo simpelthen i forsvarsposition og prøver at dukke mig, undvige. Og den gør det op mod 20 gange, tager den nogle runder, og så dykker ned og prøver at nip eller bide efter mig. Det er lede møgdyr. Indtil jeg til sidst er så langt ude i den skide ørken, og jeg har hørt på en eller anden shagemine, der står og råber på den her falk. Shagemine? Fuldstændig febrilsk. Hvad fordi, råbte han? Det aner jeg ikke. Han har vel råbt... han har vel råbt den stumme falkenavn. Men problemet er, at jeg er bag ved en sandbank, så de kan ikke se, hvorfor den her ørn eller falk ikke bare kommer tilbage og æder det der kanin, den nu skal. Så der er bare siddet 20 turister stirret på en pind med noget kaninkød. Den der falk, den bare angrebet, sagsløse mig. Og det var simpelthen så skrækkelig en oplevelse.
de efterfølgende 30 minutters droneoptagelser, det var med en skræk i halsen, fordi jeg hele tiden måtte holde øje med, kommer den igen. Jeg er ikke fan. Ja. Af falken. Jeg havde ellers sagt, inden vi tog ned, kæft, jeg glæder mig til at se sådan en falk. Jeg mente også. Jeg tog, du snakkede jo lystigt om, du ville tage falkeshow. Men hold da kæft, jeg fik falkeshow her til morgen. Shit, mand. 20 gange dykkede den efter dig. Ja, det var ikke... Nej, jeg vil sige, på et tidspunkt, der var den inden for en meter. Altså, og kæft, hvor var den tæt på. Og den kan vende så hurtigt, skulle jeg hilse at sige. Altså, når den er nede. Hvad mener du? Jamen, altså, man tænker... Det er lidt ligesom tyrefægtning. Jeg har altid tænkt, tyrefægtning, så svært kan det bare heller ikke være, for det er et stort skrumlet dyr. Så hvis du bare selv er hurtig på fødderne, så kan du godt flytte dig. En falk, den, mine damer og herrer, den kan flyve 200 km i timen, og den kan bare vende på et lille område. Altså sådan, shit, den manøvrerer godt. Så ja, lidt presset her fra min side, men alt blev godt. Jeg blev ikke bit til blods af en dum falk. Og jeg tror også, den er meget dyr at slå ihjel, hvis man har gjort det. Et fantastisk rovdyr. Fuldstændig fantastisk. Bare ikke, når det er en meters penge og med kløerne først. Hvor er det vildt, den går efter dig. Det var perfekt. Så vi fik så at vide, din equestrian master, Greg, ja. Vores sydafrikanske psykopat. Han er nemlig det, equestrian master. at den har formentlig bare tænkt, at jeg havde noget lækker mams til den. Det er sgu ikke, den virkede ikke sådan. Den hvorfor, tænkte jeg bare noget lækker hvorfor mams. Hvorfor brugte du ikke dronen til at skræmme den væk? Ja, men der er så mange ting, jeg i retrospektiv har tænkt, hvorfor optog jeg det ikke? Hvorfor prøvede jeg ikke bare at pande den ind, den kom. Altså, der var så meget, jeg kunne have gjort. Men jeg var i ren og skær effekt, fordi der er en stor rovfugl. Der er 200 km i timen på vej mod mig. Det kan jeg ikke have. Det er ikke noget for mig. Det er noget af det sjoveste, jeg nogensinde har hørt om det der. Og det værste var, at jeg var fuldstændig alene. Der var ingen vidner til det her lort. Jeg var helt alene ude i ørkenen. Okay. Ja. Det var dumt. Men femstjernede oplevelse. Jeg tror, jeg skriver det i reviewet. Når vi tager afsted. Og du har selvfølgelig... Ja, jeg skal også til at sige, fordi tit og ofte med sådan nogle rovdyr, så er man jo bare... Du tænker, den er jo ikke farlig. Nej, og den du er bare en tilskuer. Du står bag lås og slå og kigger ind på noget. Jeg havde det er en rigtig oplevelse, det der. Jeg havde det ligesom dengang, vi var inde ved geparderne. Det her, det kan virkelig gå galt. Ja, det kunne. Godt, den ikke fik dig ned og lægge. Ja, ej, det har været noget baks. Og du har selvfølgelig tænkt over symbolikken i, at en falk terroriserer dig, mens du er alene ude på optagelse. Nej, det havde jeg egentlig ikke. Nå. Altså, der var jeg slet ikke kommet til. Nå, det kommer nok. Du er ikke færdig med at bearbejde den oplevelse der. Nej, den sidder i underlivet nu.